Velkommen til Nordhuset, Skandinaviens mest internationale arbejdsplads med Københavns Lufthavn og Øresundsbroen som naboer. Både danske og internationale virksomheder har valgt at etablere sig i området, heriblandt Inter IKEA, Evry Danmark og SAS. Faring flytter sit danske hovedkontor og sine globale udviklings- og registreringsaktiviteter til naboejendommen Scanport i 2016. Astellas Pharma og Scandinavian Business Seating er allerede flyttet ind i Nordhuset. Kontorerne fremstår i dag i rå stand og indrettes med udgangspunkt i din virksomheds ønsker, aktiviteter og identitet. Nordhuset repræsenterer et grønt kontormiljø med fokus på miljørigtige, energieffektive løsninger og godt indeklima. Der er mulighed for såvel den traditionelle cellekontorsløsning som den kreative løsning med åbne kontorer, flydende arbejdspladser og fleksible mødesteder. Ved at flytte til et grønt kontor som Nordhuset, sikrer du et sundt arbejdsmiljø og er samtidig med til at mindske energiforbruget, som giver økonomisk værdi for din virksomhed hver eneste dag. Fra Nordhuset har du udkig til Nordeuropas største akvarium, Den Blå Planet. Og har du og dine kollegaer brug for et pusterum, kan I gå en tur ved lystbådehavn Scanport Havn og nyde et måltid mad på Café Kystens Perle med udsigt over Øresund. Området har veludbygget infrastruktur, tæt på metro, regionaltog, flere buslinjer og motorvejsnettet til hele Danmark og Sverige. Københavns centrum og Sverige nås på blot 10 minutter i bil. Er du interesseret i at vide mere om Nordhuset og din virksomheds muligheder for et nyt lejemål, så kontakt Sadolin og Albæk på telefon eller mail.